sidste uge. Hej venner. Hallo venner, sig hej til YouTube. Jeg ved godt, jeg ikke har lagt en video op i lang tid, eller kort tid. Men ja, nu har jeg så, ved du hvad, Mathias, jeg lukker lige for Donak, samtalen. Nå, ja. Som du kan se, så har vi bygget et hus, undskyld, lækker. Jeg ved ikke, jeg prøver lidt på at fikse det. Men her har vi køkken, spisebord, fjernsyn, og ja, bare terrassen. Så vi ses.